op. Skal jeg lige se, om jeg kan få mig op her. 2 sekunder. Velkommen til Dansk Førstehjælpsråds webinar om førstehjælp ved hovedskader. Og tak fordi I er med os. Vi prøvede jo også for en uge siden, hvor teknikken drillede os noget så forfærdeligt, men nu lykkedes det os simpelthen, så det er jo bare dejligt, og velkommen til. Og jeg hedder Vibeke. Jeg er fra Dansk Førstehjælpsråds sekretariat, og jeg har med mig her Ronny Bødker fra Comotio Danmark. Velkommen til, Ronny. Tak. Og Ronny, han er uddannet fysiolog. Han har været formand for Hjernerystelsesforeningen, været med til at starte Dansk Center for Hjernerystelse, har grundlagt Comotio Danmark, og så, Ronny, så er du faktisk også gæsteforsker i hjernerystelse ved SDU. Så tror jeg har fået det hele med. Og så vil jeg gerne starte med at spørge dig, Ronny, hvordan kan det være, at du lige har fundet på, at hjernerystelser, det er det, som skal være din livsopgave, og det, som du skal beskæftige dig med? Jamen, det startede omkring afslutningen af min uddannelse for en 10-11 år siden, 11 år siden, hvor jeg egentlig allerede havde fået nogle hjernerystelser, og fik måske den 5. af alle mine hjernerystelser i forbindelse med noget fodbold, hvor jeg egentlig blev enig med mig selv om, hvis det skete igen, jamen så måtte jeg kunne bruge de værktøjer, jeg har lært gennem min uddannelse som fysiolog, til at bidrage til det her område. Jeg har så fået 9 hjernerystelser i alt, så jeg kan hurtigt regne ud, at det skete igen. Og så tog jeg kontakt til Hjernerystelsesforeningen dengang, som var meget, meget lille, fandt jeg ud af. Og kom egentlig meget hurtigt ind den vej igennem. Og fandt ud af, at viden på området faktisk ikke var særlig stor, og hjælpen på området var der egentlig stor behov for. Så det er egentlig det korte svar, at egen erfaringer med hjernerystelser har gjort til, at jeg gerne vil bidrage til området, og fandt ud af, det var nok en god idé at kunne hjælpe. Ja, jamen man kan sige, at alle de mennesker, som har fået hjernerystelse, de er jo selvfølgelig ikke kede af det, fordi at du har været med til at forske i hjernerystelse og er med til at finde på nye måder at behandle hjernerystelse på. Jeg kunne godt være nysgerrig på sådan det sidste nye sort inden for hjernerystelse og den seneste forskning. Vil du fortælle lidt omkring, hvad det går ud på? Altså det nyeste, sådan er det helt store vi har, det er jo de her konsensusrapporter, der kommer hver 4. år. Og noget af det, man er kommet frem til ved at lave nogle store litteraturstudier, er at man har fundet ud af, at mundbeskyttelse, tandbeskyttelse hedder det på dansk, faktisk kan være med til at mindske risikoen for hjernerystelse i sport, primært i ishockey. Så er det et endnu mere evidens for, at fysisk aktivitet faktisk har en rigtig, rigtig god effekt ved hjernerystelse. Og noget af det allernyeste er faktisk, at man skal undgå at holde alt for meget ro, især efter de første 48 timer, så skal man egentlig i gang igen, for at mindske risikoen for at få vedvarende symptomer. Og så er en af de helt store ting, som vi faktisk stadig ikke har ret meget viden om, det er brugen af skærm, hvor den nyeste forskning peger i retning af, at man skal begrænse brugen de første 24-48 timer. Det betyder, at man ikke må bruge skærm. Det må man gerne. Man skal bare ikke sidde og bruge de 48 timer på at kigge i en skærm. Så det skal være begrænset, men man må gerne. Efter de 48 timer er der ikke noget, der tyder på, at det er problematisk at bruge en skærm. Men det her med fysisk aktivitet efter en hjernerystelse, det er jo en markant ændring, hvor det tidligere hed, at man skulle beholde sig absolut i ro og ligge ned og være i et mørkt rum og måske heller ikke engang læse bøger. Kan du ikke uddybe det? Hvorfor man pludselig ændret det? Det er jo et markant skridt. Man kan sige, at på international plan er det ikke en pludselig ændring. Det har man faktisk sagt det i 10 år. Så det er mere på de nationale planer, ikke bare i Danmark. Det er rigtig mange steder, man ikke har gjort det. Men det, der er forskellen, det er, når du kommer til skade, og det er ligegyldigt, om det er en hjernerystelse eller det er en anden skade, så skal man have en genoptræning bagefter for at komme sig. Hvis man bare ligger stille, så
får man ikke genoptrænet. Man får ikke vendt sig til de ting, man før kunne igen. Og her betyder aktivitet i sig selv rigtig, rigtig meget. Så hvis du ligger stille, jamen så får du ikke gjort de ting, du er vant til, og så bliver det svært at gøre dem, hvis du har ligget stille i en måned. Den fysiske aktivitet formoder man, at det er noget, der nogle af de proteiner, nogle af de stoffer, der er i hjernen, der bliver udskilt, der er med til at fremme det, der hedder hjernens plasticitet, altså hjernens evne til at tilpasse sig og ændre sig, der bliver fremmet ved fysisk aktivitet. Okay. Men det er jo også et spørgsmål om de her ting omkring rehabilitering. Det hænger vel lidt sammen med noget af det, som sker i hjernen, hvis man får en hjernerystelse. Vil du fortælle lidt omkring det? Hvad er det, der sker inde i hovedet? Altså, i det store hele ved man det jo ikke med sikkerhed endnu. Hjernen er et af de områder af kroppen, hvis ikke det område af kroppen, vi ved allermindst om. Men man formoder og har efterhånden okay evidens til at udtale sig om lidt af det. Man formoder, at det der sker, det er jo, at hjernen bliver revet i flere forskellige retninger på én gang. Det er også derfor, man oftest ikke kun snakker G-kræfter, men også snakker rotationelle kræfter ved skaden. Og det der så sker i hjernen, det er jo, at smådele, altså de helt små dele, det er jo det, der hedder aksoner, nerveceller osv., kan blive revet i stykker, eller revet lidt fra hinanden, og det gør, at de informationsveje, der ligger i hjernen, bliver afbrudt. Lidt ligesom hvis I oplever et uheld på motorvejen, jamen så er det også svært at komme igennem, eller man bliver nødt til at køre en helt anden vej, og det tager bare længere tid, eller er mere besværligt. Og det er lidt det samme her. De veje, som informationerne normalt skal bevæge sig på i hjernen, bliver ødelagt til, og så skal vi finde nye måder at få det til at fungere på. Okay, ja. Yes. Et af de værktøjer, der er til fosterhjælpere, et af sådan de internationale værktøjer, det er det, som på dansk hedder hjernerystelsesgenkenderen. Og jeg ved, du er lige parat til at dele det værktøj og fortælle lidt om det. Så værsgo. Groft sagt, så kan man jo sige, at værktøjet er en del af en større pakke. Nu skulle vi gerne kunne Ronny, jeg tror lige, vi skal lige have det. Nu tror jeg, den kom. Ja. Der var den, yes. Ja. Værktøjet er en del af en større pakke af 5 værktøjer fra det, der hedder Concussion in Sports Group, som er en sammenslutning af de førende forskere på verdensplan, der mødes hver 4. år og kigger på al den litteratur, der er lavet om hjernerystelse inden for sport, og det er langt det meste, der er lavet på det område. Og ud fra det laver de nogle litteraturstudier, som jeg nævnte tidligere, som danner baggrund for blandt andet den konsensusrapport, jeg også nævnte, men også de her 5 værktøjer. Og det her, der på dansk hedder hjernerystelsesgenkenderen, eller CRT6, er et værktøj, man har lavet, fordi man har fundet ud af, at rigtig, rigtig mange af de hjernerystelser, som man oplever, sker uden der er sundhedsfagligt personale til stede. Så derfor skulle man ligesom have et værktøj, der kunne bruges af ikke sundhedsfagligt personale. Og det er det, den her kan gøre. Den kan ikke diagnostisere en hjernerystelse, men den kan være med til at hjælpe ikke fagpersoner til at håndtere en potentiel hjernerystelse så godt som muligt. Hvis vi bare sådan kort scroller ned over den, så har vi de røde flag, som er, her skal man i hvert fald være ekstra opmærksom på hvad der sker med den tilskadekomne. Og gerne ringe vagtlæge eller skadestue, i værste tilfælde ring 112, hvis man ikke kan komme igennem. Og ellers er der jo også nogle helt generelle førstehjælpsprincipper, man selvfølgelig skal tage med i det, men ellers er det egentlig at sørge for ikke at flytte på den tilskadekomne, medmindre det er absolut nødvendigt. Og ellers holde øje med at altså finde ud af, er personen nogenlunde, som man vil forvente, de var i en normal tilstand. Nu scroller jeg lige lidt ned, fordi der kommer hernede på side 2, der har vi nogle af de her synlige tegn på hjernerystelse, som blandt andet er det her med, at man kan tabe bevidstheden. Det skal lige siges, at bevidstløshed er noget, der sker i 3-5% af alle hjernerystelser, så det er altså ikke et krav for at have fået hjernerystelse. Men ellers så er det her, noget af det, der er meget typisk, er, at man kan være forvirret, desorienteret, være længe om at svare på spørgsmål, være lidt langsom om at komme op, have lidt balanceproblemer.
bagefter, det er meget, meget, meget typisk at se lige i hvert fald den første halve time til en time efter skaden er sket. Og sker det, jamen så skal man selvfølgelig være opmærksom på at behandle det, som om det var en hjernerystelse. Og som jeg også kan se i symptomerne, jamen det er lidt det samme, der går igen. Det er svimmelhed, det er balanceproblemer, det er hovedpine. Hvis den tilskadekomne er mere emotionel, eller angst, eller irritabel for den skyld, så er det også et godt tegn på, at der nok er sket et eller andet i hjernen. Og det her med at føle sig som i en tåge er også meget typisk, eller føle noget af i vejen, er meget af de ting, som man vil opleve, når man står med folk, der er kommet til skade med en hjernerystelse. Og så er det en god idé at have nogle spørgsmål på hånden, som man lige kan spørge vedkommende om, hvis de er ved bevidsthed, det håber vi jo, de er, for ellers er det nok ikke en hjernerystelse. Det er det her med, hvor er vi henne lige nu? Ved du, hvor vi er? Hvor kommer du fra? Hvor skal du hen? Nu er det her, som I måske kan se, lidt mere sportsmindet, og det er fordi, det er lavet til brug i sport. Men de spørgsmål, der står her, kan også godt modificeres, når man så står i andre situationer, som netop, jamen, hvor er vi i dag, vil nærmest altid kunne bruges. Hvor du deltager i dag, kunne være, hvor du er på vej hen, eller hvor kommer du fra. Og lidt lignende, altså sådan helt generelle spørgsmål til at finde ud af, hvor opmærksom er personen lige nu. Det er rigtig, rigtig godt at i hvert fald have styr på den del, som det allerførste, man gør i forhold til hjernerystelse. Og den første hjælp. Jeg tænker, at jeg stopper delingen igen, så kan vi altid finde den frem senere igen. Og så skal jeg også lige, Ronny, jeg vil bryde ind og sige det samme, fordi at jeg har skrevet herinde i Q&A til jer, at I er velkomne til at stille spørgsmål inde i Q&A. Jeg tror også, man kan gøre det i chatten. Der er heller ikke nogen, der har stillet spørgsmål, men I er i hvert fald meget velkomne til at stille spørgsmål til Ronny, så vil jeg læse dem højt. Og inden I tager fat, så har jeg faktisk også et par spørgsmål til Ronny. Og et af dem, det handler om, at de store førstehjælpsorganisationer, de anbefaler, at når man kommer og skal yde førstehjælp i forbindelse med hjernerystelse, jamen så skal man faktisk overvåge personen i 24 timer, fordi der kan opstå alvorlige symptomer inden for 24 timer. Hvordan gør man det som førstehjælper? Jamen, den første del er jo det her med at se, egentlig om man ikke kan på en eller anden måde få hjulpet folk over på en skadestue. For der har de i hvert fald udstyret til at klare det. Og ellers så er det jo noget af det, jeg synes er vigtigt, og noget af det, jeg også selv praktiserer, når jeg står i situationen, det er at prøve at få fat i en pårørende hurtigst muligt. Fordi at den pårørende har mulighed for at følge med, og vil oftest følge med den tilskadekomne. Jeg havde i sidste uge, havde jeg en fodboldspiller, der kom til skade, hvor jeg netop sørgede for hurtigst muligt at finde en pårørende. Også fordi den pårørende kan være med til at skabe noget tryghed i en situation, der er både chokerende og uvant for den tilskadekomne. Så det kan være en måde at få pulsen lidt ned også for de ramte, hvis det er en mulighed. Nu er det selvfølgelig som fodboldspiller lidt nemmere, når man er i en idrætssætning. Hvis det er i et trafikuheld eller lignende, er det måske lidt sværere lige at fange en pårørende, men så vidt muligt finde og forsøge på at få fat i en pårørende. Oftest vil man stå i en situation, hvor den tilskadekomne godt vil kunne hjælpe med at få fat i en. Så muligheden burde være til stede i langt de fleste tilfælde. Og er det slet ikke muligt at få fat i pårørende, og er det svært at komme igennem til skadestuen, det kan det nemlig godt være, eller til vagtlæge, så er 112 altså også en mulighed, hvis man synes, det er helt skidt i den situation, man står i. Jeg skal lige høre, altså hvad nu hvis man står med en, som har hjernerystelse, som ikke har nogen af de her typiske symptomer? Altså sådan som jeg forstår, så er der også nogle atypiske symptomer. Vil du fortælle lidt mere omkring, både hvad er der de typiske symptomer, og hvad er de atypiske symptomer? De typiske symptomer er meget dem, jeg også nævnte før, med desorientering, balanceproblematikker, hovedpine, mere emotionel i en eller anden grad, vil også tit være til stede. Det her med
og føle sig ved siden af sig selv, føle som man er i en tåge. Det er de ting, man også skal spørge ind til. Det vil mange af de ting vil oftest gå igen. Men der kan også være atypiske symptomer. Og apropos den her fodboldspiller, jeg havde i sidste uge, var der faktisk nogle atypiske symptomer. En af dem var rigtig meget rysten i hele kroppen, altså en rastløshed. Det kan også være et typisk symptom, men her var vi ude i noget, hvor man kaldte det mere atypisk, fordi det var hele kroppen, der rystede, og det var brændende fornemmelse i fingrene. Og så var det en pludselig opstået stamme. Vedkommende stammer ikke normalt, men de næste 24 timer stammede vedkommende. Det er gået væk igen, men det er også et atypisk symptom på hjernerystelse, eller der i hvert fald er sket noget i hjernen, som man selvfølgelig skal være opmærksom på. Og er der de her atypiske symptomer, jamen så er det igen en form for rød flag, så må man gerne være ekstra opmærksom og se om man kan skynde processen i forhold til at få sundhedsfaglige frem, skynde den lidt. Tak skal du have. Jamen, det er jo nogle symptomer, som man ikke sådan normalt forbinder med hjernerystelse. Vi vil meget gerne høre om jeres erfaringer med hjernerystelse, og gerne fra kursister. I må meget gerne stille spørgsmål, enten i chatten eller i Q&A. Jeg håber, I kan komme til det. Ellers så har jeg også lige et spørgsmål til, og det er sådan set foranlediget af, at vi i rådet har et initiativ, som vi kalder Idrættens Førstehjælpsdage. I den forbindelse, der taler jeg med en del rideklubber, og de fortæller mig, at jamen, de oplever, at nogle af børn og unge, der rider, at de får hjernerystelse. Det sker desværre alt for hyppigt, og så ringer de 112, og så bliver de simpelthen afvist. Hvad skal de gøre? Ja, og det er jo et godt spørgsmål, fordi de vil formentlig ved 112 ofte afvise. Det allerbedste råd er at starte med at prøve at ringe til vagtlægen eller skadestue, afhængig af hvad der lige er i det område, man er i. Hvis man ikke kan komme igennem, eller det tager for lang tid at komme igennem, så er der to muligheder. Den ene er igen at ringe 112. Man må gerne være lidt loose i forhold til beskrivelsen, især det her bevidstløshed, for det er noget, der fylder desværre stadigvæk på hospitalerne. På trods af, at man ved, at det er så lille en del af det at få hjernerystelse, så er det stadigvæk et stort krav fra deres side af. Så derfor plejer jeg, når jeg ringer til skadestuer, at sige, jeg kan ikke, jeg ved ikke, om personen har været bevidstløs. Jeg ved bare, at personen er faldet. Lad os tage personen i sidste uge, ved jeg, at personen faldt, så jeg kan sige, jeg antager, at personen har været bevidstløs i kort tid, for personen har fået en albue i hovedet, og derefter faldet til jorden. Så det bedste råd er i hvert fald ikke at sige, at der ikke har været bevidstløshed, fordi så tager de det allerede der mere alvorligt. Det er ikke det samme som at lyve, fordi bevidstløshed og bevidsthedsændring er meget det samme i den her sammenhæng. Så det vil egentlig være reelt nok at sige, at det ved vi ikke, om er sket. Den næste del, det er, hvis man ikke kan komme igennem til skadestue, og man gerne vil ind til skadestuen, så må man køre derind. Det endte vi med at gøre i sidste uge også, for der kom vi ikke igennem. Det tog 45 minutter før der var nogen, der tog telefonen. Og der var vi ligesom blevet enige med os selv, om vi havde en fodboldspiller, der ikke havde det ret godt. Han skulle tilses lidt hurtigere end inden for 45 minutter. Så må man selv køre afsted, hvis muligheden er der. Og hvis muligheden ikke er der, så må man insistere over for 112 om, at de bliver simpelthen nødt til at komme. Og det ved jeg godt kan være svært, især når man ikke er sundhedsfaglig. Men jeg ved med insisteren, så kan de stadigvæk komme. Det er lykkedes mig et par gange at få ambulancen ud også. Men man skal være lidt mere insisterende i den sammenhæng. Hvor man kan sige, er det et trafikuheld for eksempel, så er det lidt nemmere at få en ambulance ud, for der kommer de jo alligevel. Så man skal simpelthen være vedholdende? Ja, det tror jeg næsten er det bedste råd, fordi den viden, der desværre er om hjernerystelse på skadestuerne, er ikke altid opdateret og ikke altid god nok, desværre. Der er nogen, der ved rigtig meget, men der er desværre også for mange, der ikke ved så meget. Og hvis man fanger en af dem, der ikke ved så meget, så kan man godt risikere at blive skubbet lidt til siden, eller i vagtcentralerne, for den sags skyld ikke kun skadestuerne. Og så bliver det lidt skubbet til side for vigtigere ting.
Du talte jo før omkring det her med sådan den sidste nye forskning, at den havde man kendt til i 10 år, men det er ikke sådan så, at der er noget med, er der mere viden i udlandet, end der er her i Danmark? Halter vi efter i den måde, vi behandler hjerneskade på i Danmark, eller er det fordi, vi simpelthen ved mindre end andre steder? Jeg tror ikke, vi ved mindre. Jeg tror, det handler om beslutningstagerne. Hvor bliver beslutningen ligesom taget i forhold til, hvad der skal gøres? I det offentlige tror jeg, man gør det samme rigtig mange steder. Det er ikke kun herhjemme, vi halter efter. Det gør man stort set alle steder. Nu har USA jo været rigtig meget op at vinde i medierne det sidste halve års tid. Og det offentlige USA gør det heller ikke bedre end det offentlige i Danmark. Det er det samme. Det der bliver fremhævet derover, det private. Og ligegyldigt hvordan vi vender og drejer det, så vil det private formentlig være foran, for de har en økonomisk interesse i os at være mere opdateret, for de skal tjene nogle penge, og der må vi bare indse, at der er bare nogen, der er mere opdateret på det private end på det offentlige. Så det offentlige skal måske arbejde lidt hurtigere for at blive opdateret. Men vi er ikke bagefter på hverken viden eller ja, vi er i hvert fald ikke bagefter på viden, men vi er nok bagefter på udførelse eller brug af den viden, vi har, hedder det. Nu vil jeg lige sige til jer, der sidder derude, I er velkomne til at stille spørgsmål, og det kunne være rigtig interessant, synes jeg, at høre lidt omkring, hvad er det, der optager jeres kursister i forbindelse med hjernerystelse? Hvad spørger de til, og hvad udfordringer har de? Jeg håber, I har lyst til at skrive her, enten i chatten eller i Q&A, så skal jeg læse højt. Og faktisk så kan jeg se, at der er lige kommet et spørgsmål her, som jeg vil tage. Og der er en her, som skriver, som sundhedsfaglig har jeg arbejdet flere år på en skadestue/traumacenter. Så jeg er ked af at høre, at du anbefaler 112 opkald, hvis man ikke kan komme igen. Og så står der lidt mere, jeg skal lige have her frem. Hvis man ikke kan komme igennem til vagtlægen. Ja, du ringer 112, så frem det til skadekommende har alvorlige symptomer. Men så frem det ikke er det, så tror jeg sagtens, man kan vente på at komme igennem. Ellers kan man, som du siger, køre ind mod skadestuen, mens man venter på at komme igennem. Og ja, vagtlægen skal visitere dig, men skadestuen siger ikke nej til en, hvis man kommer ind. Jeg ved ikke, om du selv kan se spørgsmålet her. Det ligger i Q&A. Ja. Jeg prøver at holde mig ude af spørgsmålet, for de forvirrer mig, når de er der. Men til det vil jeg sige, at jeg er langt hen ad vejen enig. Det der bare er, det er, at vi ved ikke, om der er en alvorlig situation ved en hjernerystelse. Det kan der potentielt set godt komme. Og selvfølgelig, hvis du sidder med en, der er altså meget, meget frisk, men bare har slået hovedet og er en lille smule omtumlet, så er det måske heller ikke så nødvendigt. Men der kan være andre situationer, for eksempel når der er atypiske tegn, hvor det giver mening at sige, hvis jeg ikke kommer igennem inden for forholdsvis kort tid til skadestue eller vagtlæge, så kan det give mening at ringe 112, fordi man simpelthen ikke ved, hvad det er, der foregår. Og jeg tror, havde jeg ikke været til stede ved pågældende fodboldspillere i sidste uge, så tror jeg, der var andre, der har reageret lidt voldsommere, end der blev på grund af den måde, som den kære fodboldspiller udviste symptomer på. Og så er de nok ringet 112. Så det er en vurderingssag. Så det med de 112 er også mere den her med, hvis man vurderer i situationen, at jeg er ikke sikker på, at det her det ikke kan være en hjernerystelse, jamen så kan det godt være, det er det, der giver mening at gå videre den vej, hvis man ikke synes, det går hurtigt nok. Ellers er jeg enig i, at man skal undgå det, fordi det er jo som udgangspunkt til livstruende situation. Men der står, så vidt jeg kunne se på hjernerystelsesgenkenderen, der står det der, man skal ringe 112, hvis der er tale om et af de røde flag. Så det vil sige, det er sådan, det skal... Der står ring til vagtlæge eller skadestue. Okay, ikke 112. Nej. Så det vil sige, det er kun i de mest alvorlige tilfælde, at man ringer 112. Ja. Ja. Og i langt de fleste tilfælde, der vil det være helt fint at komme på skadestuen. Ja. Det vil det være i 99,9% af alle tilfælde. Vil det være helt fint. Også fordi
hvis de er i tvivl derinde, jamen så vil de alligevel lave de samme undersøgelser. Forskellen er bare, at du kommer hurtigere ind med ambulancen. Så. Ja. Jeg håber, at det var svar nok til Sultan. Og man kan sige, at det er jo altid selvfølgelig en vurderingssag. Er det livstruende, eller er det ikke livstruende? Og heldigvis så er det vel sådan, så er i langt de fleste tilfælde, der kan man godt vente og køre til skadestuen. Ja, yes, okay. Nu var vi lige i gang med at tale før omkring sådan den sidste nye viden, og så sad jeg og blev lidt nysgerrig. Hvad er det så, man kan i USA på privatklinikker, som man ikke kan herhjemme? Hvad er det, man ved der og gør der? Jamen, man gør jo ikke sådan set så meget anderledes, man gør ved de bedste private herhjemme. Den helt store forskel er måske, at amerikanerne er rigtig gode til at promovere sig selv. De kan være meget bombastiske at sige, se hvad vi kan, og så har de noget virkelig fancy udstyr, som ikke nødvendigvis er bedre end det, vi har herhjemme, men det ser ud af meget mere. Så det er egentlig det, jeg tror, de er allerbedst til, det er at promovere sig selv i den sammenhæng. Man kan sige, dem, der har været fremme i medierne, det specifikke sted, har også nogle forholdsvis gode forskere bag sig. I hvert fald nogen, der har udgivet på højt niveau. Men de bedste herhjemme gør egentlig mange af de samme ting. Det er blandt andet netop med fokus på fysisk aktivitet, på gradvis eksponering, helt generelt, som jo er det her med, at man gradvis udsættes for de ting, som man gerne vil kunne igen. Det er jo sådan meget generelt genoptræningsprincip. Jamen skal du blive bedre til at gå, jamen så skal vi også gradvis udsætte dig for at kunne gå. Så kan det godt være, at det er svært i starten, du bliver træt og det er hårdt, og du får ondt, men det må man egentlig gerne. Og det er jo også lidt det, de i USA står på mål for. Det er det, de også gerne vil langt hen ad vejen. Så lægger de nogle andre ting på også, som måske ikke altid er de, der har den bedste effekt. Men især den her med den graduerede eksponering og det fysiske aktivitet er også det, de bedste herhjemme på det private marked gør. Så de gør ikke det vildt anderledes. Men nu er vi også over og snakke omkring genoptræningen, og så er vi jo langt væk fra førstehjælp. Jeg kunne også godt tænke mig at høre noget omkring, hvis nu man har fået hjernerystelse flere gange, hvad kan konsekvenserne så være? Er der noget med, at der kan være en sammenhæng mellem demens og hjernerystelse? Der er en sammenhæng, men der er ikke fundet en årsagssammenhæng endnu, som er to vidt forskellige ting. Der er studier, der peger på, at ved flere gentagne hjernerystelser er der højere risiko for at udvikle demens. Og der er også, især i forhold til amerikansk fodbold, er der meget, der tyder på, og boksning for den sags skyld, at man kan udvikle noget, der hedder kronisk traumatisk encefalopati, forkortet CTE, som også er en demenssygdom, som man formoder godt kunne skyldes slag til hovedet. Men der er faktisk endnu ikke noget, der 100% siger, at fordi du har fået 2 hjernerystelser, så får du også demens. Så det er stadigvæk sådan lidt et gråt område, hvor der er jo nok en eller anden sammenhæng. Det vil være mærkeligt andet. Lige så vel som hvis du slår knæet 30 gange, så er der også en større sandsynlighed for, at du får arvæv i knæet, og dermed får nogle problemer med knæet med alderen. Det samme vil jo nok gøre sig gældende ved hjernen, men risikoen er stadigvæk meget lille, og den egentlige årsagssammenhæng er stadigvæk ikke fastslået, så man kan ikke med 100% sikkert sige, at den er der, men formentlig er der en eller anden sammenhæng, men ikke noget, man som udgangspunkt skal være nervøs for. Som jeg også nævnte selv, eller som jeg nævnte tidligere omkring mig selv, har jeg fået 9 hjernerystelser, af hvad jeg ved af. Og så vil jeg jo i sig selv have en forholdsvis høj risiko for at få demens på et tidspunkt. Men noget af det, der mangler i viden omkring det her med demens, det er langt de fleste af de hjernerystelser, som man bruger i de her data, eller de her studier, hvor man kigger på det, er svære hjernerystelser, men på den måde, at de har været hårdere slag, det har været forbi skadestuen, det er formentlig langt den største del, der ikke, langt de fleste hjernerystelser, der ikke er så voldsomme, og dem får man ikke med, så derfor ved man egentlig ikke, hvordan de små hjernerystelser, hvis man kan kalde det, påvirker på den lange bane.
Ja, tak skal du have. Nu har vi nogle flere spørgsmål. Vi har en her, der spørger, hvorfor er der ikke mere kognitiv genoptræning herhjemme? Godt spørgsmål. Jeg tror, at man har et stort fokus på dels at finde nogle enkelte ting, man synes virkelig kunne være samsynstræning. Tidligere det være kraniosakralterapi. Sådan nogle forskellige enkeltmodaliteter, man tænker, hey, det her det kunne være sjovt at gå ind og arbejde med. Men også fordi, at jeg tror, at man glemmer, for dem, der bruger tid på den graduerede eksponering og på på den fysiske aktivitet, glemmer man at snakke om, hvor meget det også påvirker det kognitive. Så jeg tror, der er mere, end man måske er opmærksom på, men det er måske ikke traditionel kognitiv genoptræning, der bliver brugt. Og hvorfor man ikke gør det, ved jeg ikke. Umiddelbart er der ikke enormt god evidens for, at det skulle rykke enormt meget. Selvfølgelig vil det rykke et eller andet, men man ved, at både gradueret eksponering og fysisk aktivitet også påvirker den kognitive funktion. Så jeg tror, der ligger noget af det deri, men den egentlige årsag til, hvorfor man ikke gør det, er nok, som med mange andre ting, at vi på behandlingsområdet nok er bagefter herhjemme, som vi er i rigtig mange lande. Og så som du siger, det her med, der er ikke sådan nogen særlig, der er ikke en stærk evidens for, at det er godt med kognitiv genoptræning, hvis jeg forstod det rigtigt. Der er i hvert fald ikke god evidens for, at det virker. Det er ikke det samme som, at det ikke er godt. Men lige nu har vi ikke noget, der sådan peger i retning af, at det giver mening at gøre. Og i den sammenhæng skal man også tænke ind, jamen hvad kan vi se giver mening at gøre? Kan vi gøre noget andet, der påvirker det samme? Og som også påvirker nogle andre ting? Og at der er evidens for det, og det kan vi jo se, der er med blandt andet fysisk aktivitet. Så derfor giver det måske bedre mening. Det er det, man ligesom har startet ud på, fordi det er der, man kan se, at der er mest værdi, kan man sige, i det jo, ikke? Det vil det være de steder, hvor man gør det, og så er der jo rigtig, rigtig mange, der tilbyder behandling af hjernerystelse helt generelt, i alle mulige henseender, og der er jo mange af dem, der kører egne principper på, hvordan de laver behandling. Så der er også, altså der mangler måske en større ensartethed i måden, man griber behandlingen an på, også for at det kan give mening. Ja, der er lige en kommentar omkring det her med, at den fysiske genoptræning, den er der fokus på, man kommer til fys efter udskrivning, men man kommer ikke til den kognitive genoptræning, som du har sagt lige før. Så har vi et andet spørgsmål. ETE med store bogstaver, er det lige med TBI, Traumatic Brain Injury? Er TBI og ETE, er det det samme? Og CTE og TBI. Nej, ETE. ETE må jeg indrømme, jeg ikke lige umiddelbart ved, hvad er. Så det kan jeg ikke svare på. Så må vi håbe, spørgeren skriver igen her. Ja. Fordi jeg nævnte CTE før, så det kunne måske godt være det. Ja, okay. Det kan være det. Hvis det er CTE, så CTE er en følgesygdom, som kan optræde flere år efter man har fået en eller anden form for skade til hjernen, er den antagelse, de fleste har nu. Det var CTE, der blev ja. Og CTE, hvad står det for? Kronisk traumatisk encefalopati, som er en hjernesygdom i storhjernen. Ja, og det er ikke det samme som TBI, Traumatic Brain Injury. CTE opstår, antager man, efter traumatiske hjerneskader, både de milde som hjernerystelse hører under, men også de moderate og de svære. Og TBI står for Traumatic Brain Injury, som er traumatisk hjerneskade, og det er overkategorien for de tre, jeg lige nævnte, med mild, moderat og svær. Så vil det sige, at det ene det er en følgevirkning af det andet? CTE er formentlig en følgevirkning af mild traumatisk hjerneskader. Det er også det, der for mange år siden blev kaldt bokserdemens. Det er den samme. Ja, og så kommer vi tilbage til det, om man kan blive dement af at få en hovedskade. Ja, lige præcis. Så har vi et spørgsmål til. Nu skal jeg se her, at
Det er et opklarende spørgsmål i forhold til noget, som du har sagt. Er det korrekt forstået, at der nu anbefales, at hvis man har en hjernerystelse, så skal man efter 48 timer i gang med at aktivere sig? Og er der noget omkring fysisk aktivitet i forhold til proteiner i hjernen? Det er korrekt forstået, men på den måde, at man selvfølgelig ikke bare nødvendigvis skal gå tilbage og fortsætte på 100%, hvor man var indskærnet. Det er en gradvis eksponering, man skal udsættes for, så det er det her med stille og roligt at komme i gang igen, og gerne holde sig på omkring symptomgrænsen. Det vil sige, at man må gerne opleve en forværring af symptomer. Så holder man bare en pause, og en pause kan være at lave noget andet, end man gjorde. Og så forhåbentlig forsvinder, eller falder symptomerne igen til hvor de var inde, og så kan man egentlig fortsætte sådan og således. Og det er nemt at sige, det er jeg helt med på, det er ikke så nemt at udføre, så det er også derfor, man gerne skal have nogle fagpersoner ind over til at hjælpe med den del. Og hvad var det anden del af spørgsmålet var? Det var noget med fysisk aktivitet og proteiner i hjernen. Er der en sammenhæng der? Ja, altså det vi i hvert fald med stor sikkerhed ved, det er, at det stof, der hedder BDNF, har en rigtig stor effekt på hjernens plasticitet og spiller en stor rolle generelt i hjernen, tyder det på. Og udskillelsen af den bliver øget ved fysisk aktivitet. Og det kunne meget vel være en af de faktorer, der spiller ind, når vi kan se, at fysisk aktivitet har en positiv effekt ved hjernerystelse. Okay. Ja. Så har jeg også et spørgsmål til dem, der får hjernerystelse. Er det en bestemt gruppe i befolkningen? Er der nogle bestemte grupper, som er særlig udsat? Eller er det sådan lige lidt fordelt over hele befolkningen, hvem der får en hjernerystelse? De fleste af de studier, der er lige nu, peger i retningen af, at mænd får flere hjernerystelser end kvinder, men kvinder er mere udsat for at få for at have vedvarende symptomer. Så den er sådan lidt shaky. Studierne er stadigvæk ikke enormt gode, og der er vist kommet et studie for et halvt års tid siden, der mere eller mindre udlignede forskellen mellem mænd og kvinder. Der er også lige kommet et dansk studie for en måneds tid siden, tror jeg, som prøver at kigge på antallet af hjernerystelsesdiagnoser på skadestuerne, hvor de vist også kom frem til, at fordelingen mellem mænd og kvinder var mere ligelig, end man så for 15 år siden. Så forskellen er nok i den sidste ende ikke så stor. Når vi så går ind og kigger i sportssammenhæng, så er der så alligevel en forskel, og der kan vi ofte se, at kvinder har en højere incidens, altså en større risiko for at få hjernerystelse end mænd. Hvis vi tager fodbold, som er den største sportsgren på verdensplan, og også herhjemme, så er der dobbelt så stor risiko for kvinder til at få hjernerystelse end for mænd. Så der er nogle i forskellige retninger, afhængig af hvor man kigger hen. Men lige nu peger det i hvert fald i retning af, at kvinder har en højere risiko for at få vedvarende symptomer end mænd. Ved man noget om hvorfor? Nej. Det er faktisk et godt spørgsmål. Man har sikkert en masse teorier om hvorfor. Og jeg kunne da også godt hurtigt bringe par teorier på banen. Meget gerne. Vi har et par minutter nu, gerne. Altså en af dem, der faktisk lige slog mig, mens jeg sad i bilen i går, tror jeg, og jeg tænkte, hold da op, det har jeg slet ikke tænkt på før. Det her med mental load for eksempel, kunne godt betyde rigtig, rigtig meget. Det, der sker i hjernen, er jo en stresssituation. Så når hjernen er stresset, jamen, så har den behov for ro til at komme sig. Og hvis der er et højt mental load, jamen, så har den ikke lige så meget ro. Og det jeg ligesom kan forstå på samfundet lige for tiden, så har kvinder et højere mental load end mænd har. Så det kunne måske være en forklaring, noget hen ad vejen i hvert fald. Og så er der jo mange andre ting, der spiller ind. Vi ved, at mentale lidelser også har en negativ påvirkning i forhold til risikoen for vedvarende symptomer. ADHD, angst, depression har desværre en negativ sammenhæng. Og man kan sige, sådan noget som depression er både noget, der kan være der, når man får hjernerystelse, men det kan også opstå senere. Det samme med angst, ADHD vil formentlig have været derinde. Og udvikler man det undervejs, så er der også
selvfølgelig en større risiko for at have vedvarende symptomer. Også fordi nogle af de ting, der går igen der, minder meget om, altså symptomerne ved det kan minde meget om det, du også oplever ved vedvarende symptomer efter hjernerystelse. Så det er sådan, så der ligesom er, hvis jeg forstår det rigtigt, der er en sammenhæng mellem sygdomsforløbet efter hjernerystelse, og så de ting, man, forhold i hjernen og forhold i ens livssituation før hjernerystelse, der er en sammenhæng der. Hvis man har et stresset liv, så kan man være længere tid om at komme sig, for eksempel. Ja. Eller udsat for belastninger af forskellige art. Ja, jeg ser jo igen, det her det er jo så ikke evidensbaseret, men mere min egen erfaring. Så det kan man jo tage med et gran salt. Men jeg oplever mange af dem, jeg snakker med, der har vedvarende symptomer, eller er tæt på at nå inden for den grænse, hvor vi siger, nu kalder vi det vedvarende symptomer. Jamen, der er mange af dem, der netop har nogle jobs, hvor der skal ske noget, de skal fremad, de har lidt svært ved at sidde stille. Og er utålmodige i forhold til at komme tilbage, og har mange ting, de skal se til, og det er i hvert fald ikke en fordel for dem, kan man sige. Jeg vil lige sige i den sammenhæng, at grænsen for at snakke vedvarende symptomer er efter 4 uger. Så det er ikke fordi, man står dårligere, fordi man har haft hjernerystelse i 4 uger. Man står egentlig lige så godt som gjort efter 3 uger og efter 5 uger. Der er ikke en stor forskel. Det er bare der, man ligesom har sat her grænsen. Det er også der, man begynder at kalde det kronisk. Det er ikke permanent. Det er bare, at det har gået længere tid, end vi oplever, det gør ved langt de fleste. Tak skal du have. Og nu har vi lige et sidste spørgsmål, og så skal vi til at runde af. Det sidste spørgsmål, det hedder sådan her. Hvad skyldes post-commotio-syndrom? Handler det om, at man ikke forholder sig tilstrækkeligt meget i ro i starten, og ellers bare fortsætter med 120 km/t derudad, eller er der en anden forklaring? Og er det korrekt, at 40% af alle med commotio har post-commotio-syndrom? Jeg vil starte med at sige, at der er faktisk ikke noget, der hedder post-commotio-syndrom. Det har man fjernet, også fra de forskellige diagnosekoder, og det er blandt andet på grund af, at det ikke er et syndrom, og så fordi det har det, man kalder en nocebo-effekt, altså det modsatte af placebo. Altså det har en negativ effekt på oplevelsen af de problemer, man har. Så har man lige pludselig fået tilknyttet en ny lidelse på sig, det er ikke altid så heldigt. Så det er også derfor, jeg har kaldt det vedvarende symptomer. Efter hjernerystelse kalder man det på engelsk persistent post-concussion symptoms. Det er bare sådan en lille ekstra ting, men ellers ved man ikke, man kender ikke den præcise årsag til, hvorfor man udvikler de her symptomer, eller bibeholder de her symptomer. Det behøver ikke at handle om, at man ikke kan forholde sig i ro i starten. Der kan være mange andre ting. Det behøver det ikke. Der kan være flere ting, der spiller ind. Det er nok ikke en fordel, at man fortsætter på 100%. For nogen kommer de så med det samme, og så er det slet ikke opdaget, at det var et problem. Og for andre gør man ikke. Man skal ikke skyde sig selv eller slå sig selv i hovedet, hvis man føler, man har været for inaktiv eller for aktiv i starten. Begge dele kan være problematisk. Man har gjort det bedste, man kunne for sig selv. Men selvfølgelig betyder det også noget, hvordan man griber det an. Hvis man ikke formår at holde sig bare en lille smule ro de første 24 timer, jamen, så stiller man sig selv dårligere. Og omvendt, hvis man formår at holde sig selv i ro i 14 dage i streg, uden rigtig at gøre noget, så stiller man også sig selv dårligere. Men det er jo oftest ikke ens egen skyld, det er jo oftest noget, man har fået at vide af læger eller andre. Og det positive er, at man meget bekendt stadigvæk kan komme sig, selvom der er gået 20 år. Det tager lidt længere tid, men det kan man potentielt set godt. Man skal dog også være bevidst om, og det er på ingen måde for at negligere de fysiske gener, men man skal også være bevidst om, efter et stykke tid, så vil der også være en mental, en psykisk komponent, man skal arbejde med. Og noget af det, vi ved, er, at det, der hedder kinesiofobi, altså frygten for bevægelse, er en kæmpe udfordring. Vi ved, at undgåelsesadfærd, det der hedder på engelsk fear avoidance, hvor man undgår at gøre de ting, som man føler forværrer symptomerne, det er også et kæmpe problem i forhold til at komme sig. Så det er sådan nærmest to af de allervigtigste fokuser at have, det er netop det her med frygten, og altså både for fysisk aktivitet, eller for bevægelse generelt, og for bare at gøre ting, der forværrer, og få arbejdet med dem også. Men er det 40%?
hvor symptomerne ikke er ved? Er det 40%? Nej, det er det ikke. Det er mindre, og de 40% er et af de højere tal. Jeg tror generelt snart er de tal, der går mest igen, vist omkring 30, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men det kommer lidt an på, hvor man ser det henne. Og igen, lidt ligesom med demensstudierne, mange af dem, man kigger på i de sammenhæng, er dem, der har været forbi skadestuerne, og ikke egen læge. Så der er et kæmpestort mørketal, der ikke bliver trukket med i det her, fordi et sober bud vil nok være, at vi er langt længere nede i 5-10% af alle, der får hjernerystelse, hvis vi inkluderer mørketallene. Og der er vi jo oppe på bare i Danmark et sted mellem 36 og 72.000 ramte om året formentlig. 76, hold da op. Det var rigtig mange. Det er mange. Ja. Det er baseret på internationale tal, der så selvfølgelig er lagt over i en dansk kontekst. Så det er jo ikke sikkert, det er 100% rigtigt. Men mellem 0,6 og 1,2% af befolkningen formoder, man bliver ramt om året. Og med de her tal, der vil vi slutte vores webinar for i dag. Og på vores hjemmeside, på Dansk Førstehjælpsråds hjemmeside, der vil vi lægge den nye version af hjernerystelsesgenkenderen, som Ronny gennemgik for os her for en halv times tid siden. Tak til alle jer, der var med, og tak for spørgsmålene. Jeg håber, I fik et godt udbytte af vores webinar. God aften, og tak for nu.